алуумеэккат тасса уллум уллуисатратаниат таава такусассагут юулеруффаава пермиут qitikiartussaappu тиссимпа уллуитсертратниан qitissap та наалаартитсиммиумеэккат ангеоққаавис атасалерсорпаа эрхортани кусанарниассаммата кисианни юулеруффаавапуиму пиллутиллу сисиугаан пиллути таан кивиттаасуа асаорсимаами уффа эрхортан атсақарлут аам илуарсаассиларпут кивиттаас има тас атсат иппалаарлу аам имаат Anton qupitaapпум тассам аам иммин икиоқатигииттут иннуит нуаннертақиа тас икиоқатигиккаманнуан таалу Kaja Anton qanumataakatеқарпаама 44 Veralo Jonas ja usi Jonasiun 44 sila Jonas 44 tasa Vera Kaja Jonas 44 Anton 44 атаин qartortut Jonas 44 ja takuaqitigiarput krisi qitittarfian tassan ta Knud taannuumi kivallaaqiami suli ilaasinnaangila pingasuinnarning ukioqaami kisia oqaluttarp ullumpaara tava amjens pidapussi oqarsimau aalisakkaanngor tipittarmata piilersuam piidimikka tisqanormaa taasarpaa piida piilersuarminissinnaangillanngooq taakkua ila lastersuarni aalisakkan tipippallaaqimmataau pussinu ikiinnartarpaa aalisakka inui akornun taamaattuminguna aalisakka qarsin pussin inissittara inississorpaa taaman kivittaasua iluarseriarma taa inississorpaa pussi iluan qatakoriartii I skal til dans i dag. Det er dansedag. Er I klar over det? Det er det godt. Har du vasket hænder og ret håret? Ja. Og husk så at passe på dine bukser. Er Knud der også? Ja, jeg er her. Du har friseret dig og vasket hænder, ikke? Jo, det er længe siden. Hvornår gjorde du det? I går. Så må vi vist hellere se at komme ud og gøre det en gang til. Hvorfor skal han også være fin, når du siger, at han er for lille til at gå til dans? Fordi I skal sammen over til byen, og I skal være pæne, alle sammen. Kaja, er du også fin? Ja, jeg har været rigtig i bad og vasket hår. Det var godt. Sådan, nu er jeg klar. Det var godt. Pas nu godt på at se jer for, når I skal over vandet. Og pas på bilerne, når I går i land. Det skal vi nok. Skal Anton ikke også passe på sine bukser? Hold mund, mand. Det har jeg sagt til ham. Se, du skal bare blande dig udenom, ikke? Og mor jeg nu godt. Ja. Ja. Er de gået? Skulle de have noget med til dig? Nej, jeg ville bare have sagt, at de skulle se så godt for, når de tog over vandet. Det har jeg sagt. Nå, det var godt.
Emma, Ja, sagde du også, at de skulle passe på bilerne, når de kom i land? ja. Og jeg bad Anton om at passe på sine bukser. Nå, det var godt. Kom op med den! Op med den! Kom nu op med den! Den sidder fast! Den sidder fast! Ikke nu igen. Den sidder fast! Den sidder fast! Så prøv forfra. Først helt ned, og så hurtigt op igen. Kom nu! Den sidder fast! Så stop lidt, og lad os tænke os om. Nå, er der vrøvl med kranen igen? Ja, nu sidder den fast igen, siger han. Skal jeg give dig et nap, så kan vi jo hurtigt få tømt din færge. Det kan jo ikke nytte, at vi har en kran. Og så vi alligevel skal løfte alting med hænderne. Jamen, det er da det værste roderi, jeg længe har set. Daggus, er kranen i stykker igen? Daggus, er den? Ja, han siger, at den sidder fast igen. 44 kommer nok om lidt, så kan han lave den. Ja, for vi er fine. For det er, vi skal til dans i dag. Du skal ikke til dans, du er for lille, siger mor. Nej, men jeg er også fin. For se, jeg har både fået vasket hænder og rejt håret. Derfor kan det da godt hjælpe med at tømme færgen. Skal vi alle sammen give et nap? Skal vi give et nap? Ophøs. Hvis vi alle sammen hjælper hinanden, så er det hurtigt gjort. Pas på, at du ikke river bukserne, Anton. Ja, ja. Jeg skal gå og tage alting med hænderne. Det kan ikke være meningen med en kran, at man alligevel skal gå og tage alting med hænderne. Det kan ikke være Du kan da meningen godt tage med en mere kran, færge. at man alligevel skal gå og tage Kom alting nu. med hænderne. Så er der ikke flere. Det er det, jeg altid har sagt. Vi er alle i samme båd, og bare vi hjælper hinanden. Hvad så, Gus? Hvad, Gus? Hvad så, hvad? Når vi er alle sammen med i den der båd. Hvad for en båd? Du sagde, at vi er alle i samme båd. Nå, ja, jamen, det betyder jo bare, at vi alle sammen er i samme. Og det er jo ens for os alle sammen. Og så skal vi jo bare hjælpe hinanden, for så... så hjælper vi jo hinanden. Hej, hvad laver I alle sammen? Vi står her i den samme båd. Er der noget i vejen med kranen igen? Den sidder fast. Den sidder fast. Vil du prøve at hjælpe mig med at lave den, Anton? Okay, Pas nu på dit rene tøj. nu kan det være lige meget. Jeg er jo begyndt at snavse det til. Jamen, lad være med at rive dine bukser. Selvfølgelig. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Der ravnede Anton sine bukser. Ja, men jeg tror godt nok, han ved det. Det kan ikke være rigtigt, at man skal have en kran, bare for at børnene skal rende og lege på den. Det kan ikke være rigtigt, at man skal have en kran, bare for at børnene skal rende og lege på den. Det er jo bare den her krumtop, der er knækket. Vi kan måske finde en op ved skibsværvet. Skibsværket. Skibsværftet. Nej, kom nu. Vi skal til dans. Nej, nu kommer fiskebussen. Så må vi hjælpe med at læse den. Jamen, jeg stikker lige over og ser, om de har sådan en krumtop. Det er okay. Så nu lægger den landkrabbe an til en bagbordskrængning. Kan den drønner der ikke komme flot igennem? Mere til styrbord! Mere til styrbord, dine elendige bilskipper! Nej, se, nu støtter han på Gertrud. Nu skal han den splitte mine røjser også få sig en lærestreg. En hvad for en streg? En lærestreg. Jamen, tegn den med kridt. En gang i ungdomstiden, der mødtes du og jeg. Hvor er det længe siden, og diri dig. Jeg ventede på bussen i mine unge år. Men bussen var forsinket, og alting gik i skår. Men bussen var forsinket, og alting gik i skår.
kommer I ikke og giver et nap? Okay, vi står på den samme båd. Du vel med andre. Goddag, kaptajn. Goddag, fru Græs. Hvad med den der streg, du skulle give Jens Peter Bus? Man skiller ikke ud, når der er damer til stede. Nå, du mener Veras mor? Skulle I ikke til dans i dag, børn? Jo, men vi skulle lige have lagt de her fiskekasser ind i bussen. Ja, det tager kun et øjeblik, fru Græs. Ja, hvis I gider, så kan vi lige prøve at prøve med kasserne ind i bussen. Fordi så har jeg lige prøvet at komme om i vej med kølerummet. Det kommer ikke sådan til at lugte så meget, hvis vi kan prøve at gøre rent derinde. Hvad siger han? At vi hellere må lægge kasserne om i busdelen, for det er han lige har gjort rent i kølerummet, og så kommer der til at lugte så meget af fisk. Jamen så skynd jer. Vi skal også til dans. Okay. Det kan altså ikke passe, at man skal have en kran og så alligevel løfte alting rundt i hænderne. Det kan altså ikke passe, at man kan have en kran, og så skal man alligevel løfte det hele rundt i hænderne. Så. Jeg har fundet en krumtap. Nu skal vi lige have den sat fast. Nej, nu skal vi til dans. Det tager da ingen tid at sætte sådan en fast, vel 44? Vi skulle nu kalde ham Jonas, når han nu har sådan et udmærket navn. Det er næsten i orden. Vi skal bare lige have sat den fast. Har du ikke et stykke tyggegummi, Kaja? Jo, jeg vil have det igen. Ja, fint. Kom her. Sådan. Ja. Jeg tror, det sidder nu. Så prøv at have langsomt op. Tænk, at den virker. Ja, jeg kan ikke høre, hvad du siger, men tænk, at den virker. Der sidder du alligevel et godt hoved på den knæk. Ja, det kan godt være, men jeg synes nu, der sidder et godt hoved på den knæk. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jeg er glad for, at den virker. Nå, siger du det? Jeg håber bare, at du er glad for, at den virker. Hør, hvor bliver I af, børn? Vi er klar nu. Nå, det var godt. For jeg vil gerne nå fiskebussen til Flunkelev bagefter. Kom så alle sammen. Godt. Vi stiller op. Drengene i den ene side, pigerne i den anden side. Vil du også være med i dag, Knud? Nej, mor siger, jeg er for lille. Jeg skal bare kigge. Så går drengene over og bukker for pigerne. Knud, når du nu alligevel ikke laver noget, kan du så ikke passe grammofonen? Okay. Ja, klar. Dansebatningen. Og... En, to, jeg skal nok ja. En, to, rundt. Ja, det gør jeg også. Ja, tak. Jernrang. Vi snakker så meget, så den kan høre musikken. Ja. Lad så være med 44, det er mig, som kom hertil. Det var mig, der nåede hertil. Men skal det bare rundt, når man danser med? Ja, kom nu. Ja, jeg skal nok fyre. Hold så hånden rundt om det, og så rundt. Hvad for en? Lad nu være. Ja, det er godt. Det var ikke det er godt, det er først nu igen og rundt. Det er da klart, jeg bliver nervøs, fordi du skælder altid ud, når jeg kommer til jobben. Jeg kan ikke gøre for at lade jeg bliver træt i stemmen. Og komplimenter, drengene bukker og pigerne. Ja. Jeg tror, det er fiskebussen, der kører nu. Det var ærgerligt. Så kan jeg ikke nå til Flunkelev. Men så kan vi bare tage en vals til. Vil du starte grammofonen igen, Knud? Okay. Hej, kom og se. Jens Peter Bus kører slet ikke uden om noget mere. Nej, han kører igennem i stedet for. Han bliver sikkert verdens hurtigste bus. Kom så tilbage. Vi skal lige nå en dans. Tager du grammofonen, Knud? Ja, skal det bare være den samme? Selvfølgelig.
Jeg synes bare, den var så ridset og lavede så meget støj. Pyt med lidt støj. Når bare man hører rytmen, sæt den nu på. Ja, Knud. Nu larmer den for meget. Ja, så er det kører. På det kører, man er lidt parat. Så kører vi der bare med. Nå, det er her, I går til dans. Ja, hyggeligt. God plads. Ja, bedre inde i bussen. Der sidder man som sild i en tønde. Ja, alle sildene er også hoppet op af deres tønder. Ja, så kan vi godt køre der kom for, men ikke en rundsalejring. Så kan det gøre en afgang. Jens Peter Bus, kunne jeg ikke komme med til Flunkelev? Nå, så. Ja, det kan du køre bare. Ja, så kan vi godt tage det bare med. Er der så ikke mere dans i danselokalet i dag? Danselokale er ikke noget lokale, når der ingen væg er i. Og så kan jeg alligevel nå Flunkelev. Nå, ja, det kan jeg skal lige at køre forfra med aften. Lad os så, afsted. Kom, prøv at komme. Og pludselig, så bakkede Jens Peter Bus ind gennem væggen i danselokalet. Så nu er det ikke noget lokale længere. Ikke det. Nej, for når der mangler en væg, så er det jo ikke længere et lokale. Mangler der en væg? Ja, hele den ene væg røg ned, så nu er der åbent liv til gaden. Splitte mine røjser. Måske kan vi få lavet Stormfuglen om til en fortovsrestaurant. Det vil være fornemt. Så nu bliver der ikke mere dans i dag. Vi tager jo masser af tid til at gå ud og finde skatten. Ja. Jeg husker engang. Det var i 30'erne. Jeg var ude på skattejagt. Anton, Kaja, Knud! Det var mor, der kaldte. Nå, ja, så kan I jo altid høre om, da jeg var på skattejagt. Du beholder kortet, 44. Okay. Jeg kan godt tage din over, Anton, så det ikke bliver værre. Ja, for du har jo revet dine bukser. Det er jeg godt. Syvåse sorte kat og en lille pakke vand. Og den hemmelige skat kan du få for en krone. Syvåse sorte kat og en lille pakke vand. Og den hemmelige skat kan du få for en krone. Syvåse sorte kat og en lille pakke vand. Og den hemmelige skat kan du få for en krone. Ukossi Jens Peter Bustan iigarsua uppitimauna annilaarna qitit akornan qeesilluun soqutiingikka uffanammin illuni иммарам qetit qiimmassaatigiниaramikku qitit qiimmassaataanerm immaqila uuta num apperiarlut imma aqaltartuutiqalernikku
Pippunga? Ja. Amaka. Nej. Kig på nu. Gonna bow down the rain. When you hug me, kiss me, make me ting-a-ling-a-ling.